Kian Hansen, AGF i Aarhus onsdag. Hvad er forventningerne til resultatet i den kamp? Selvfølgelig, vi går efter en sejr. Vi er inde i en rigtig fin steam lige nu, så det skal vi bygge videre på og have 3 point igen. Og AGF, de tabte senest imod Silkeborg. Hvad synes du om deres præstationer i den her sæson i hed til? For at være ærlig, så har jeg ikke set ret meget af dem, men det er lidt ligesom os selv. Jeg kender jo Glenn, at det er noget med højt pres og lidt samme formation, så vi kender det, men det bliver spændende. Hvordan tror du, at I skal spille mod Glenn og hans tropper for at slå dem? Jamen, vi skal gøre det, vi er gode til. Vi skal ikke tænke så meget på, hvad de skal eller gør. Hvis vi gør det, vi er gode til, jamen, så vinder vi også kampen. Og vi siger tak til Anna Rømer for et komisk indslag herovre fra højre. Kian, hvad er vigtigst for jer i den her kamp? At I fortsætter med at holde nullet, som I har været gode til i de seneste kampe, eller at I scorer mange mål? Jamen, man kan jo sige, at holde nullet, det er jo forudsætningen for at vinde. Så gør vi det, jamen, så skal vi kun lave en enkelt pind, og det gør det nemmere for alle, men jeg er faktisk lidt ligeglad om, hvordan og hvorledes det bliver, men det er svært at lave interview med holdkammeraterne i nakken. Du er ligeglad med, hvordan det bliver, ser du? Ja, altså det vigtigste for mig, det er en sejr. Så er alt andet stort set underordnet. Du kender jo selv sagt Morten Duncan fra tidligere. Hvor svær er han spiller overfor? Jamen, han er jo en af de bedste boksspillere, der er i ligaen. Fysisk stærk, god på låg. Men han har måske ikke sin fart, men man skal prøve sammen, man kan være lidt på forkant, i og med at han er en rigtig klog og snu spiller. Holder du ham for at score i den her kamp? Ja,